starter med at skære ned her langs benet her, hele vejen igennem på den ene side, langs låret der. Så drejer jeg lige anden her og løsner hele vejen rundt her, sådan der. Så. Og så kører jeg kniven ned langs her, løsner hele vejen ned langs benet, så man får en lang brystfilet. Så skal jeg ved den anden side, samme måde, på den anden side af brystbenet. Løsner her igen, og rundt. Sådan der. Så gør vi det samme her, med at vi løsner her, ned langs brystbenet. Sådan der. Drejer den lige rundt en gang, løsner her. Så har vi en fin filet mere her. Brystfilet. Låret af, og der skal jeg ned langs her, og nærmest brækker det over her. Sådan der. Så har vi. Ja. Og så skærer vi ned her. Igen. Sådan der. Inde i anden, der er jo noget fyld, hvis man vil have det til. Så det kan man så tage ud her og spise til. Så skærer jeg bryststykkerne ud i 3. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Hvis man laver anden dagen i forvejen, så kan man skære den ud. Så kan man lige smøre den med noget andet fedt, og så lige grille den i ovnen lige inden den skal serveres.